Nu skal I møde en debattør, som vi kender godt, og som også tilhører den her liga af folk, som man møder en gang eller to, hører citeret og siger, okay, hende her, hende kommer vi til at se mere til. Og hun er også en debattør, som udmærker sig ved i virkeligheden i en tid og i nogle generationer, hvor der er mange, der gerne vil iagttage, kan man sige, mange, der gerne vil kommentere, mange, der gerne vil analysere, mange, der gerne vil stå udenfor og er lidt bange for at komme derind, hvor man risikerer at sige noget, der provokerer andre, eller som andre står stærke holdninger imod. Der har hun en anden opfattelse. For hende er der en tydelig forbindelse mellem det, man tænker, det, man iagttager, og den handling, man ønsker at se i verden. Her kommer Emma Holten. Emma. Hej, og tak fordi I er kommet. Det er helt vildt. Jeg vil lige starte med at sige, at jeg faktisk har ændret mit oplæg, mens jeg har været her. Jeg havde en plan om at sige noget, og nu har jeg en plan om at sige noget andet. Og det, jeg gerne vil starte med at sige, som nogen af jer, som måske kender mit arbejde, nok allerede ved, så er jeg meget, meget venstreorienteret, men jeg er også feminist. Du er meget, meget venstreorienteret, ja. Men du er også feminist. Ja. Ja. Okay. Og venstreorienterede mennesker bliver ofte ligesom sådan... påduttet, at vi elsker fællesskabet mere end noget andet, og jo mere vi er fælles, jo mere solidaritet er der, jo gladere er alle. Men som feminist, der er man også bare ekstremt bevidst om, at fællesskaber også kan være rigtig fucked up, ikke? Altså, at man også kan være i fællesskaber, hvor man ikke får lov til at være den, man gerne vil være, hvor der er undertrykkende normer, hvor der er måder at gøre tingene på, som begrænser vores frihed, som begrænser vores ret til egen krop, alle de her ting, og vi også er nødt til at skabe en kontekst, hvor man kan komme ud af fællesskaber igen, hvis nu de ikke fungerer særlig godt for en. Og jeg får sådan lidt lyst til, fordi der har været en samtale rigtig meget om velfærdsstaten, som er en ting, som jeg også kærer mig meget om, og sådan snakke lidt om, hvad det egentlig er, velfærdsstaten er. Fordi når vi taler om velfærdsstaten i dag, så lyder det som om, at det er et fællesskab. Og jeg vil gerne sige, at jeg opfatter velfærdsstaten som i sin natur et individualistisk antifællesskabsprojekt. Velfærdsstaten giver dig mulighed for at skride fra fællesskaber. Velfærdsstaten er en af de samfundsmodeller i verden, som er aller mest betonet på individet. Du får penge udbetalt som individ, du bliver registreret som individ. Målet med velfærdsstaten var, at du ikke skulle være afhængig af din familie, du skulle ikke være afhængig af din arbejdsplads, du skulle ikke være afhængig af din løn, du skulle ikke være afhængig af din præst, du skulle ikke være afhængig af de andre i din menighed. Du skulle være et individ, og du skulle have ret til at være dig selv. Og det er velfærdsstatens absolutte kerne. Og tidligere i dag så sagde Jan Werner Müller noget, som jeg synes var meget interessant, som sagde, populisterne kan godt vinde uden at vinde. Og jeg synes, at vi har set nogle eksempler på det i dag, fordi at det er som om, vi alle sammen har adopteret den her idé om, at tankemæssig strømlinethed i nationalstaten er et mål i sig selv. At ideen om, at vi er ens og tænker ens og kan lide de samme ting, det er en forudsætning og en nødvendighed for fred på jord og glæde og solidaritet og skattebetaling. Og jeg er simpelthen uenig i den præmis. Jeg mener, kan man ikke høre mig trække vejret ret meget? Okay. At der bliver fremstillet en eller anden idé om, at for at vi skal kunne have et velfungerende, solidarisk velfærdssamfund, så skal jeg være enig i alt, hvad alle mennesker tænker, og hvis ikke jeg er det, så er vi nødt til at smide dem ud. Ikke? Og det synes jeg er et kæmpe, kæmpe problem, fordi jeg vil godt gå længere end Svend. Jeg synes, at ideen om, at der kan være en homogen danskhed, som vi kan definere, hvis det er idiotisk. Og jeg mener, at det aldrig nogensinde har eksisteret, og det aldrig nogensinde kommer til at eksistere, at der er en homogen nationalstatsidé, hvor vi alle sammen er ens og gør tingene på samme måde. Jeg accepterer med glæde og begejstring, at der findes mange, mange mennesker i det her land, som siger, at jeg kunne aldrig nogensinde finde på at være kæreste med en feminist. Jeg har ikke lyst til at være kæreste med dem selv, og de har heller ikke lyst til at være kæreste med mig. Men de må godt være der, og vi kan godt være på det samme sygehus, og vi kan godt gå i skole sammen, og vi kan godt have de her samtaler. Og jeg synes, det er så farligt, at vi har accepteret den her præmis om, at sådan, vi er nødt til at have en grad af enshed for, at tingene skal spille. Ikke? Fordi det er umuligt. Det er umuligt, og det er også en fantasi, at det nogensinde har eksisteret. Jeg havde det utrolige held for et års tid siden at være i en samtale med Susanne Brøgger om feminisme. Og vi snakkede om kritik inden for feminismen, og jeg sagde, ah, Susanne, vi er så uvenner hele tiden, og var I også det før i tiden? Og hun var sådan, ja. Selvfølgelig var der feminister fra arbejderklassen, som syntes, at jeg lavede meningsløse ting. Selvfølgelig var der kvinder, som klædte sig og gjorde ting på en måde, som jeg synes var undertrykkende, og jeg synes var dårlig. Og folk synes, jeg var undertrykt, fordi jeg havde min turban på, og jeg synes ikke, de var frie, fordi de gik derhjemme og vaskede op. Ja,
Den uenighed eksisterer om, hvad frihed vil sige. Jeg synes, at jeg ser kvinder i den danske overklasse, som jeg oplever lever mere undertrykte liv end nogle af de kvinder, jeg kender, der bærer tørklæde. Som jeg føler i højere grad ligger under for en kønslig og tvangsagtig måde at leve på. Og vi skal kunne sameksistere i det samme samfund. Og jeg synes, at den her idé om, at individualisme og solidaritet er i modstrid med hinanden, er en af de farligste ting, vi har. Og jeg synes, det er det, som desværre de meget højnationalistiske partier har været utroligt succesfulde med. De har været succesfulde med at pushe en idé om, at solidaritet og enshed er hinandens forudsætninger. Og jeg synes, det er så ærgerligt. Og til sidst så var det spørgsmål, jeg blev givet i udgangspunktet, at forklare eller give et eksempel på, hvad aktivisme kan gøre for at skabe fællesskaber. Og også i det spørgsmål ligger der en forudsætning om, at jeg elsker fællesskaber, ikke? Og det gør jeg også. Og jeg tror, at det aktivister gør og kan, det er, at de skal præsentere alternativer. Fordi vi accepterer, eller jeg accepterer i hvert fald, at vi lever i et samfund, hvor der findes fællesskaber med forskellige kønsnormer, med forskellige arbejdsnormer, med forskellige madnormer, med alle mulige forskellige måder at leve sit liv på. Og det en aktivist gør, det er at sige, hey, du er vokset op med det her, hvad med det her? Jeg synes, det her er federe, hvad vil du tænke om det? Og det velfærdsstaten så gør, det er, at den giver dig muligheden for at flytte til et andet fællesskab. For at flytte, uden at du mangler økonomi, uden at din far kan sige en skid til det, uden at din lærer kan sige en skid til det, uden at din chef kan sige en skid til det, så skal du være sådan lidt, jeg er emo nu, vi ses. Ikke? Og det skal man kunne. Det skal man kunne. Det er frihed. Ikke? Vi har institutionaliseret individualisme, og det er derfor, at vi har så meget ligestilling, at vi har så meget diversitet i køn, som vi har, både for mænd og kvinder og alt derimellem. Det er fordi, vi ikke bliver økonomisk straffet for at bryde med vores fællesskaber. Og når vi skaber en situation, som vi har lige nu, hvor velfærdsstaten bliver lige så stille demonteret, så bliver vi mere afhængige af fællesskaber. Og jeg tror, det er det, som jeg vil sådan afslutte med, at det, som jeg er meget bange for, det er, at vi er ved at blive tvunget ind i fællesskaber nu. Ikke? At når pludselig der er nogen, der begynder at snakke om, at der skal være brugerbetaling på uddannelse, at det skal begynde at koste penge, at helt måske allerede fra gymnasiet, og i hvert fald på universitetet, så begynder jeg at sidde sådan og forestille mig en samtale, jeg skal have med min far om, hvad jeg skal uddanne mig til. Hvor han siger sådan, nå, litteraturvidenskab, sådan, fuck no, sådan, hvis du vil have nogle penge til det her, så bliver det det her i stedet for, ikke? Og pludselig er jeg afhængig af et fællesskab igen, hvor at velfærdsstaten før havde sat mig fri. Så individualistisk solidaritet som mål i stedet for homogenitet, tror jeg er den måde, vi skaber, skaber fællesskaber på, som giver os det tilhørsforhold, uden at vi er i konflikt med vores omkringliggende verden. Du sagde det der før med, at du siger, at det, som du mener, populisterne har været gode til, det er, at de har været gode til at tage den her idé om, at solidaritet forudsætter enshed og bygge på den. Prøv at sige en lille bitte smule mere om det. Det, som populisterne har normaliseret, det er ideen om, at det er okay, og ikke synes, det er okay, at andre er anderledes. De har gjort det til en normal tilstand at sige, jamen I må da kunne forstå, at jeg synes, det ser underligt ud, når de går med det tøj, og gjort det til en valid politisk holdning. Det er ikke en valid holdning i et moderne samfund. Jeg kan også sige til dig sådan, virkelig underligt med den åbne skjorte oven på t-shirten. Det har jeg ikke set før. Sådan, du skal smides ud af landet. Altså, og jeg tror, at sådan, det, som har været så farligt, som de desværre har været enormt dygtige til, det er, at de har gjort den frygt, som anderledeshed skaber, til en legitim politisk drivkraft. I stedet for... Fordi vi bliver sgu alle sammen bange. Altså, jeg får det sgu også vildt af folk, der lever på en anderledes måde, end jeg selv gør. Altså, når vi får alle sammen sådan op, okay, det vidste jeg godt, man kunne, men det kunne jeg ikke forstå, hvorfor nogen gerne vil gøre. Det oplever vi alle sammen. Men vi er også nødt til at have en indre stemme, som siger, prøv at det er ikke legitimt at ville udslætte eller ændre nogle mennesker, som har taget et frit valg. Og der begynder vi så at komme ind i den svære ting her, hvor jeg føler, at velfærdsstaten og den måde, vi skal konstruere velfærdsstaten på i fremtiden, er så sindssygt, sindssygt vigtig. Fordi der er det jo, at vi skal skabe præmisserne for de her frie valg. Og der er vi inde i det, GT har snakket om. Ikke? Ja. At vi ligesom siger, okay, der er nogle mennesker, der vælger at gå med burka. Når man spørger dem, har du lyst til at gå med burka? Er det dit eget valg? Så siger de ja. Altså,
Det er vi nødt til at acceptere. Det er vi nødt til at acceptere. Ligesom jeg er nødt til at acceptere, at der er nogle mennesker, der stemmer på Liberal Alliance. Hvilket jeg føler er mere rystende. Ja. Apropos ryste, jeg prøver lige at gennemarbejde det faktum, at du kommenterede så påfaldende på min påklædning, og dermed reducerer mig til et objekt. Men altså, du må gøre, hvad du vil, kan man sige. Nå, når du siger det her med, men hvad er forklaringen på, hvis det er rigtigt, at man kan sige, at lektien af at den amerikanske valgkamp, eller lektien af Brexit osv., er, at vi har... Altså det er jo i hvert fald det, man har sagt i eliten. Det journalisterne har sagt til hinanden, det akademikerne har sagt til hinanden, det politikerne har sagt til hinanden, det er, gud, der er dele af befolkningen, vi ikke har set. Der er problemer, vi har tabt af syne, simpelthen, fordi vi har fokuseret på andre ting. Ikke? Vi har været elitære. Nej, de har ikke fokuseret på andre ting. Der er meget bevidst blevet ført en økonomisk politik, som har fucket de der mennesker op. Det har de ret i. Altså, jeg tror, at det, der er sket, er jo, at der meget bevidst er blevet ført en økonomisk politik, præcis som der også blev sagt tidligere, hvor der er blevet flyttet penge fra, som Carsten Jensen sagde, hvor der er blevet flyttet penge fra de mennesker, som er meget udsatte, og til de mennesker, som er ikke bare i midten, men også ofte helt oppe i toppen. Mm. Og det har gjort, at fællesskabsskabelse, det er min analyse, det er, at når du bliver udarmet eller lever i økonomisk armod på forskellige måder, så har du mere brug for fællesskaber, fordi du i højere grad føler dig forladt. Ikke? Så har du mere den der, sådan, okay, jeg føler ikke, jeg har nogle værdi i samfundet, så er jeg nødt til at søge et sted hen, hvor jeg kan få værdi som menneske. Og det tror jeg er en del af forklaringen på, hvorfor nationalisme er boblet op igen på den måde, som det har gjort. Det er fordi, at okay, jeg er fattig, jeg er fuldstændig broke, jeg er arbejdsløs, men i det mindste er jeg fucking dansker. Ikke? Der er nogen, der er under mig, og det er de fattige brune. Ikke? Det behov for at være en del af et fællesskab, er jeg fuldstændig enig med Svend i, er en virkelig, virkelig stor og stærk drivkraft, men den bliver endnu stærkere, hvis man lever i armod og lever i frygt for et kontroltab over sit eget liv. Og det er jo noget, jeg har beskæftiget mig meget med i forbindelse med det her med hævnporno og de her ting. Det er det her med, hvad kontroltabet betyder. Og jeg tror, at kontroltab er et begreb, som vi skal begynde at introducere lidt her, for jeg tror, at kontroltabet er en af de stærkeste drivkræfter for rigtig mange mennesker. Og det er det, der gør, at man vil stemme på stort set hvem som helst, som føler, man kan give for kontrollen tilbage. Om det så er i kraft af en væg mod Mexico, eller hvordan det nu ser ud. Jamen hold den, mine damer her.